Vejret var strålende, da FOA Aalborg onsdag, torsdag og fredag i uge 23 afholdt FOA Aalborg Dag 2012 for de tillidsvalgte. I ved en masse om overenskomst eller retningslinjer. Indenfor havde de omkring 130 deltagere endnu en workshop i varmen, men det betød ikke noget. Det var nemlig både spændende og udfordrende. Jeg fortalte omkring overenskomsten, og så fortalte jeg om sådan og sådan og sådan. Jeg synes, det har været meget inspirerende at være afsted her og være sammen med andre tillidsvalgte også og få flere vinkler på det, end lige den min egen faggruppe har. Og der bliver snakket rigtig meget fagpolitisk, også uden for møderne, altså uden for vores workshops og sådan noget, så det er rigtig godt. Det er lidt et krævende job, og det har sådan et rum, hvor man kan komme også af med og få nogle ting vendt med andre end det, man plejer at vende tingene med. Formålet med FOA Aalborg Dag 2012 er at øge de tillidsvalgtes mulighed for at være ambassadører for FOA Aalborg, men det er også nødvendigt at opkvalificere deltagernes viden på en række områder, fordi kravene af flere årsager konstant bliver øget. Alle de besparelser, der er lige nu, gør jo, at man skal ud i opsigelser, omplaceringer. Der er mange ekstraordinære ansatte ude på arbejdspladsen, man skal tage vare om, forhandlinger, lønforhandlinger. Altså mange flere ting er ude lokalt i dag. Deltagerne var igennem de 3 dage på flere forskellige workshops. Her fortæller FOAs kommunikationschef Jens Jørgen Krog om faldgrupper og muligheder med pressen. Den næste pointe er, at en journalist aldrig skriver om tingene, fordi de sker. Hvor skal journalisten vide det fra? Journalisten er dybt afhængig af, at der er nogen, der fortæller, at tingene sker. For eksempel ja. Der var også den tillidsvalgtes rolle i forhold til TR-aftalen, i forhold til FOA Aalborgs fremtid, i forhold til medlemsorganisering, i forhold til ekstraordinært ansatte og den tillidsvalgtes rolle på arbejdspladsen. På den elektroniske front var der også en workshop om Facebook og YouTube. Hvad for en kunne være en god idé at have som gruppe? Hvad kunne være en god idé at have som side? Det tager vi først i noget gruppearbejde. Alt i alt et program, der var meget omfattende, men også et program, der i høj grad var tilrettelagt ud fra de tillidsvalgtes ønsker, om at kurserne ikke nødvendigvis skal være en uge med samme emne. Det behøver ikke at være et kursus eller en konference, det kan være sidemandsoplæring, det kan være coach, det kan være mentor, og jeg kan høre, det er også det, de tillidsvalgte siger. Vi behøver ikke sidde en uge på kursus for at lære et eller andet specifikt emne, men det der med, at vi er sammen og er i nogle debatfora og så videre, det er rigtig godt. De 130 deltagere nød selvfølgelig også solen og en god bid mad, men de glædede sig også over de mange input og så frem til mere uddannelse i fremtiden. Jeg vil rigtig gerne have i hvert fald noget mere omkring coaching og kommunikation for at kan hjælpe de her mennesker her, fordi det tror jeg på, at det bliver meget mere i fremtiden også. Fordi mennesker får det sværere og sværere på arbejdspladserne, fordi netop, at man er skåret helt ind til benet, så det psykiske arbejdsmiljø, det er faktisk rigtig dårligt mange steder. FOA Aalborg Dag 2012 sluttede fredag kl. 13 efter nogle udbytterige dage.